une réception. Wo fändert es gerade ein Föhr hin? Mein Unterwiss ist da noch 2 Minuten. Die kennen ja dies, die sagen um. Jeg føler mig fremmed i parken. Kan ikke fatte appen. Kan ikke finde vej. Min time starter snart. Jeg har tasken. Jeg er parat. Men bygning 1340 skjuler sig. Tutor, ved du hvor 1340 er? I tror at alt omkring jer er forvirring. At op og ned og intet er som før. Men parken giver jer alverdens frihed. Her er eventyr og spænding bag hver dør. Men dørene forbliver for mig en gåde. Jeg ved ikke, hvad jeg nu skal gøre. Så vær en ven, en kammerat, og sig mig, hvilken retning ligger bygningens retten før? Uden i parken er en ny verden, der åbner sig. Det tager nu tid at finde sin ret plads. Dine smag på kontoret i det høje. Men på 1340 må jeg melde pas. Men på 1340 må jeg melde pas. Kontoret i det høje, det må være oppe ved institutlederen. Henrik, undskyld, Sir Henry, jeg har et lille problem. Ja, du har glemt mig. Havde vi en aftale? Du har glemt, hvem du er, og derfor har glemt mig. Altså, jeg leder bare efter bygning 1340. Se ud over parken. Alt det, som lyset rammer, det er mit kongerige. Ja, dejligt grønt. Ja, det er også som mediciner, vi ryger. Yes. Men det var sgu nemmere at finde rundt op i Nobel. Der må du aldrig gå hen! Bortset fra, at du har undervisning. Hvor må jeg stoppe hen? I forhold. Der bliver man forbundet i livets store kredsløb. I forhold. Ved de, hvor 1340 er? Husk det nu. Husk det. Ja, ja. I foråret. Husk det. Husk det. Ja, ja. Husk det. Husk det. Husk det. Husk Yeah.
Lotte. Du læser psykologi, gør du ikke? Kom med mig herind. Hvem vil ikke have en psykolog? En blødforstående mand. Jeg tør gerne tro. Skift med økonomer i deres jakkesæt. Lad os nu bare danse tæt. Jeg takker mit liv, men kan jeg bare til dig sige, hvilken vej jeg skal. Kom nu her, læs med hesten, ræk med mig, hør en fest i det langte land. For jeg kan både lide, og jeg kan æde. Kom nu med hjem til mig, og få lidt kaffe og kage. Skal jeg virkelig nøjes med en god aften? Jeg vil da hellere have en psykiatri. Jeg ser, du har problemer. Står mange råd, men nu bliver vi at søge efter den forkerte mål. Løsningen kan findes her i denne bar. Lyt til disse vise mænd, de kommer med et svar. Hvad vil du så se? Jeg tabte du bare. Kan ikke have en tjus. Skal bare snakke som et short tequila. Hvad gør vi? Hvad snakker du med der? Se lige hvad der kommer der. Det var dig. Du, det er Let me lick it, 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 let me lick it,